Det her er jo en interaktiv lydinstallation, og den kommer til at den spiller op mod det fag, som kommer til at hedde audiovisuelt oplevelsesdesign, som jeg har været med til at definere fagprofilen for. Og vi vil ligesom godt give publikum en oplevelse frem for, at vi bare har lavet en eller anden lydcollage eller en eller anden design, der bare spillede, så vi vil godt lave noget, hvor man ligesom kunne sige, at publikum kunne være med og skabe værket. Det er jo et bud på, for eksempel, hvad man konkret kunne lave af projekter på skolen, når den står der engang. Altså Roskilde Festival Højskole bliver jo en højskole, som er, hvad skal man sige, mere eventbaseret end de traditionelle højskoler. Jeg er selv elev fra Testrup Højskole. Men det vi vil her, det er også, at vi vil ud i verden og skabe noget værdi for andre. Og det er måske en ting, der ikke er så åbenlyst i den traditionelle højskoletanke. Men den her højskole kommer til at kunne noget andet, synes jeg. Og har festivalen som samarbejdspartner. Og det er jo en enorm legeplads for netop at få lov at lave sådan noget her. Jeg brænder for højskole-tanken. Og samtidig så brænder jeg for Roskilde Festival. Så da jeg ligesom hørte, at der kom til at være noget, der hedder Roskilde Festival Højskole, så tænkte jeg, at det er jo de to største kulturinstitutioner, eller de to vigtigste institutioner i det her land for mig. Og det synes jeg var fantastisk. Og selvfølgelig vil jeg være med til at bakke op om det.